Tak, formand. Kommissær. Kultur er jo en national kompetence, og derfor er det svært at diskutere kulturbudgetter i en EU-sammenhæng. Men med New European Bauhaus-projektet har vi fået en enestående chance for at bruge kulturen til at understøtte et af de vigtigste fælles mål, en af de vigtigste fælles EU-kampe, nemlig kampen for klimaet og miljøet. Bauhaus kan være med til at gøre den grønne omstilling konkret og attraktiv for borgerne i Europa. Blandt andet gennem arkitektur, design og grøn byudvikling. Vi kan vise EU-borgerne i deres hverdag, hvordan fællesskabet kæmper for klimaet, både æstetisk, inkluderende, bæredygtig og på en europæisk måde. Med kulturen som en slags dåseåbner, skal vi skabe en kulturel fortælling om et af de vigtigste politiske emner i vores tid. Men hvis det skal lykkes, ja, så kræver det jo, at EU satser på Bauhaus-projektet. Og der er brug for flere penge for at få et dedikeret projekt, så det skal være min anmodning i denne her fase. Lad os satse på Bauhaus. Tak.